Hun har høje hæle på. Hun har høje hæle på. Drengen har hovedtelefoner på. Drengen har hovedtelefoner på. Disse hovedtelefoner gik i stykker. Disse hovedtelefoner gik i stykker. Min computer gik i stykker. Min computer gik i stykker. Jeg har en ny computer. Jeg har en ny computer. Disse møbler er nye. Disse møbler er nye. Min lejlighed er møbleret. Min lejlighed er møbleret. Hendes lejlighed er lille. Hendes lejlighed er lille. Min rygsæk er lille. Min rygsæk er lille. Hendes rygsæk er tung. Hendes rygsæk er tung.